Subhanallah. Den profet, som skjuler vores synder på dommedagen, som skjuler vores synder, dagligt gør dua for os, hvordan kan han bare offentliggøre 2 menneskers synder, enten når de er nede i graven? Så profeten sallallahu alaihi wasallam fortæller, det er ikke derfor, jeg fortalte jer det. Jeg skal fortælle jer, hvordan man får tilgivelse for de her synder. Gå hen og knæk en gren derfra og tag den med. Men sahabi går hen og tager en gren. Profeten sallallahu alaihi wasallam siger, du har hentet en gren, der er 2 mennesker. Så knæk den i 2 dele. Han brækker den i 2 dele. Profeten sallallahu alaihi wasallam, han siger, læg den på den ene grav og læg den på den anden grav. De lægger den på graven. Profeten sallallahu alaihi wasallam siger sådan. Det er tilgivelse for de 2 stykker. De grene i hukam Allah subhanahu wa ta'ala, når de i hukam Allah subhanahu wa ta'ala, så bliver der ikke straffet i de 2 grav. Der skal ikke mere til. Deraf forstår jeg aqidah. Men hvis en gren gør sig godt med en grav, så bliver manden tilgivet. Så jeg tænker, hvis en muslim, en som ikke er en gren, men som er profeten sallallahu alaihi wasallams ummati, han stiller sig ved en grav og siger astaghfirullah, så bliver han også tilgivet. Deraf forstår jeg altså, det hjælper at gøre dua til sin afdøde. Det bliver tilgivet. Det er sådan, vi forstår aqidah. Det er derfor, kære brødre og søstre, at vi forstår, at når der er en person, der bliver begravet, så har familien lyst til at lægge blomster der. Hvis en rådden gren er nok til tilgivelse, hvad så med en masse friske blomster? Det er derfra, den her sunnah kommer. At når man begraver nogen, så placerer man blomster på.